Hej Pernille. Jeg prøver lige igen. Først så vil jeg lige beklage, at jeg kom til at tilmelde dig vores nyhedsbrev, i stedet for at logge ind. Så du har modtaget en mail fra online underskrift med nyhedsbrev. Den skal du bare se bort fra. Det var en fejl, og jeg beklager. Men nu til dit spørgsmål. Hvis du klikker på min underskriftsindsamling, og så klikker på underskriftsindsamling hernede, du har oprettet, og så helt nede i bunden af den, der kan du se alle underskrifter. Hvis du klikker på et rødt kryds, så slettes underskriften. Jeg håber det var det. Hvis ikke, så skriver du bare igen. Jeg håber vi skrives ved. Jeg håber du har lyst til at dele det med mig, hvis du sender underskrifterne videre i systemet, eller I bliver nævnt på andre internetmedier eller i aviserne. Det var alt for nu. Tak for din tid. Hej.